Et si ça ça? Da jeg kom ind på mit studie første gang, der var jeg, troede jeg, verdensmester i alting. Nu der er jo sagt, hvis ikke vunger. Til at så om nu der er jo sagt, hvis ikke vunger. At du er kram i mig, der er næsten nogen sort. Og giver godt unger vokse nogen sort, alt er til lag. Jeg synes, jeg var rigtig voksen nu. Fordi at jeg var flyttet til Danmark og havde taget ansvar for min uddannelse og taget ansvar for mit eget liv. Jeg til at om op og op og sin gang eller der var lo. Altså når nu når nu nu slunga at tage mig kammer penge så jeg kunne at tage bulavok. Okay, jeg kan ikke lade længe længe. Så godt du kan. Alsem så sager sagen. Lige pludselig så var alt ændret. Så var jeg den stille hen i hjørnet, der ikke turde sige noget, og tænkte nu, hvis man kommer til at lyde dum og sige noget med forkert tryk på et ord, eller et eller andet mærkeligt. Jeg er taget sig udlok bare med kalalu vidt du musik i vunga. Kallunna er gongna ni kalalu. Kallunna er uanga. Kingvaksima var dachlunga uanga, bikkoi pallamnega uanga. Nammannanga qallunaa tatuaqatikkasoorlu ammanerusuupput uugalaalliimma kinguarsimaarnerulaartarpu kisiannisoornami imaangilaq qallunaa pikkoannerumma tata uagutaamatu kinguarsimaartuut soodrawu qalaqatigikaangat tusarnaaqqaal oqalittarpu kisia qallui qallertaa tiinavill oqalittarp siullam tupigusuunnaraartaptaana og også fordi det sådan ah kan alle jo et ah der må sin nagelse så kun alle der må sin nabo der det kun det så også der må jeg kan alle am der må sin nabo altså når du er til mig sige nok tak på kisen ni er jo du mig unge to er du så jeg kan gøre der med du altså når du er til mig sige nok i du må tak på at du tænker nok at så så tænker sin nabo тэмүссерлүүдэ атуариартортарнэрсуун нанүни киммеқарнэртугут иллуни иллуккиани наюақарнэртугут таа апарасарпангам танмаққанигинери қартарпун илинниарпаа ингерлава сусоқаралуаангэрлүни апорфеқартуааннарумаарпу инуунитсин наама атуунгиккалуараангатталунни таамаммат Masakku suka tak nak nak. Ilu aku tak ngah cak senang am siun istat senang. Tak mama, nelu nego piar sama filu asu suka tak nak nisa. Kisah ni apa fakau manek ingat tak yakin nisa.